Jamen, det er en fin måde at gøre det. Hvad tror du, at jeg skal gå i stå? At stjæle dronningens penge, at bringe hendes sommerhus i luften, at blive overfaldet i et barn? Uanset hvad, du går virkelig bossen meget sur. Jeg tror, at de lukker os ind igen. Nej. Jamen. Der er 2 ting, der løser alle problemer. Penge og sprængestoffer. Jeg har en idé. Vi skal have på forskellige hjem til Skarleby. Jeg kan ikke vente til at se dronning Jentis udtryk, når hun ser præcis, hvem har bedraget hende. Så gennemgår vi planen igen en mere gang, så du ikke ødelægger det hele. Okay, først så tænder vi lunten. Så tager vi vores diskrete forklædninger på og snærende byen. Derefter får vi vores strålende udsmykket boomtrolley helt op til chefens sted. Afslutter vores geniale bedrag og BUM! De vil aldrig se det komme! Oh ja! Vi har brug for en flygteplan. Haha! Tag 2. Tænd den. Ubemærket. Snig gennem hoveddøren. Afslør vores bedrag. Løb som pokkers og. Det er idiotsikker. Bullet. Ingen grund til at springe det i luften. Så tænd den. Ubemærket. Snig gennem hoveddøren. Og tag guldet. Og bum. Vente. Ikke ødelæg det. Det er ubemærket. Hvem er Grælrotte og vejgris. Oj, gå så væk herfra. Idiot. Det er Skarleby. Da, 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 da. Wow. Grib guldet. Grib guldet. Grib guldet. Grib guldet. Og hvad fanden er det for et ord? Ja. Det der. Good enough.